Kom nu for fanden. Er du klar? Ja, ja. Velkommen til vloggen. Hvad så, pækhovedet? Johan, han var lidt i tvivl, om han skulle have det her på til koncerten, men Kommer larmene, stort smil, jeg har damer under armene. Kommer susende, sætter ild til husene. Stilen den er hård, så de kan huske det. Det ser ikke for klogt ud. Ja, det ser fandme grimt ud. Jeg faldt i går på cyklen, det er derfor, jeg har det her kæmpe plaster på. Det er egentlig ikke engang for at beskytte, det er bare fordi, det ser voldt dumt ud med mit sår. velkommen til. Vi er Frederiksværk. Vi sidder og nyder solen, fordi det er første gang. Fuck, det lignede sådan noget Skagen Smackdown, måden han kommer over på. Velkommen til! Vi skal spille en koncert i dag. Vi vil lige vise, hvad det er, vi gør, før vi spiller en koncert. Skriv dernede, hvis I også godt kan lide sol og godt vejr. Og så husk at subscribe, hvis I elsker jeres mor. Hey op. De der drenge, I er for fede, mand. Så rykker du for fede, ja. Nu skal vi ned og have en pizza, mig og Benja, og drengene kommer også. Og hvad laver du? Du kører bare scooter. Goddag. Nu er du med på video. Skal I være med? Nå okay, vi vlogger. Ved I, hvor man kan få en pizza hen? Vi har været her i noget tid nu. Vi har set Reels i et par timer. Er det lækkert? Ja, det er godt. Grounder. Nogle gange så ligger jeg mig også bare fladt ned og siger tak Gud. Der kommer nogen. Han har taget min hættetrøje. Det er bare ikke sejt. Det, som alle synes er sejt, det er det samme. Alle synes det samme, og det synes jeg er fucking røvkedeligt. Alle går i det samme tøj og lytter til det samme musik. Og så er man åbenbart ikke sej, hvis man ikke gør det. Det synes jeg er fucking røvsygt, mand. Vi har fundet et af jeres kostymer. Det er vores maskot. Har I en maskot? Ja. Jeg kan intet se. Ikke hænge med mulen. Nej, stop. Vi er i gang. Jeg er en fucking talende bjørn. Jeg ser altid. Nu kan vi høre dem sige. Og vi er ikke til at matche, vi. Og de råber, de skriger alle sammen, de siger. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden der lige foregik. Man kan ikke rigtig fornemme, det er meget sådan mennesker, der står sådan her. Og så hvis de får at vide, at de skal bevæge hovedet, så gør de sådan her. Men hvis I ikke siger det, så gør de det. Status er, at vi har været herhjemme i 5 timer, og vi venter på at tage i studiet, fordi det kan åbenbart først være, ja, kl. 8. Vi skal lave en sang færdig. Min hjerne er i brand. Jeg købte en ny vest i dag, kan I se. Vis den. Johan, det er en danevest. Nej, det er nej. Bare for at tage den på forhånd. Hallo, du skylder mig penge, mand. Jeg synes, den er hård. Hej, jeg hedder Johan. Jeg synes, alle burde have en indøvet pose. Jeg tænkte over det der med at vlogge i dag. De første par vlogs var dårlige, fordi vi var dårlige til at interagere med kameraet, og vi filmede ikke det, der var sjovt. Vi har jo ikke gjort os umage. Heller ikke med at klippe dem og sådan noget. Men vi gad sgu godt at gøre os umage. Så det gør vi nu. Vi skal lave en sang færdig, som ikke har et navn endnu. Ej, det er klasse, det er Van Dumpy. Det er fedt, der er sådan lidt UK over det sådan. Tak for det. Hvordan har livet været i top 50, Johan? Sådan helt normalt. Det er et tal på en skærm. Og kommer larmene, stor smil, jeg har damer under armene. Vi er ude. Se hvem jeg fandt, jeg sagde det godt gå på eventyr. Hvad så gutter? Hvad så laver vi? Vi er inde i session jo. Så status er, Ferdinand viser deres crib. Er det hele store kæftholdet? Ja, og Vester også. Ja, spil lige det der lort. Hvad så, bro? Hvad så, bro? Vi vlogger i dag. Vi har fået at vide, at vi vlogger for lidt. Det er ikke færdigt, bro. Vi skal lige tage nogle ting om. Stor diamond, stor kæft. Cocaine til en stor fest. Bad bitch, hun vil gøre hende noget hård sex. Ønsker mig i øret, hun er no-take. Fuck det over!
Baby, lad mig sveje, baby, lad mig sveje. Hey, så er vi færdige med at være i studiet, og jeg er kommet hjem. Og jeg vil bare sige tak, fordi at I gad at se med. Jeg håber, I bedre kunne lide den her. Vi har prøvet at gøre os lidt mere umage med at filme noget ordentligt. Og så kommer der en ny sang ud den 11. Så hop ind og hør det. Vi ses.